God eftermiddag. Lige kort update til det der åndssvage airline simspil. Jeg har brugt 20-30 timer de sidste par dage på at lave nye flightplans. Også i dag har jeg brugte jeg nærmest 6-7 timer. I går brugte jeg på timer, jeg brugte over en time i dag. Men det gør jeg, fordi jeg vil gerne redde mit gamle flyselskab. Jeg fik den her Airbus, fik jeg uventet landet en, der leasede den her og gå konkurs, så den fik jeg tilbage. Det er sådan Airbus 319. Men altså, jeg skal bruge den frem en meget lang række, 4.600 km rækkevidde op, så det er ikke sådan en, man bruger op til sådan nogle korte ruter der på 400-500 km og sådan noget. Så nu skal lige have den her væk her, når jeg lige lavede sådan en video på engelsk opdatering til mit teltposeprojekt. Så det skal ikke ligge der. Nej, det er sådan nogle bil 15 kroner stykke, sådan stænger til krydstænger til præsending, sådan nogle her. Man putter i det, så kan man købe på Temu, der er de gode, fordi de er elastiske. Jeg står med kamera i hånden, men de godt knækker ikke, når man bukker sådan her. Så de skal bruges som sådan nogle form for teltstænger. Både sådan der, så har man sådan en lille teltpose. Så man kan også sådan nogle stænger der, man sådan lige folder op her. Og de sidder i her, og så kan posen udvides, og så folder man den op på en eller anden måde. Sådan der, som man har, som man kan lægge med hovedet ind i. Så kan man folde den ud der, så kan man folde den ud. Rulle ud der, så har man sådan en lille shelter, så har man sådan en lille telt. Det er ikke noget telt, det er sådan en lille shelter, man kan lægge på et fortov. Eller under en bro og sove, hvis man er hjemløs. Der er millioner hjemløse bare i USA. Nej, så kan jeg lave tryk på. Living in a box eller tent bag for helt homeless eller sådan noget. Mongo TV, og så bruger jeg så delt det ud til hjemløs i USA, og så bruger det som indhold på YouTube, men altså det problem, jeg bor også bare her i Danmark, og jeg er ikke rejst 30 år. Og jeg har ikke nogen, jeg har heller ikke nogen penge og sådan noget. Så er det et stort tid igen, så jeg kommer ikke til at flyve til USA, så skal jeg også have det med. Det koster mange penge i væk, jeg kan flyde. En gang i fremtiden, der kan jeg videreføre ideen og begynde at massefremstille sådan nogle poser til hjemløs. Der kommer flere og flere hjemløs. Nej, de har selv sådan en pose, der koster nærmest kun $1 sådan noget, som hjemløs i USA. Man kan ikke engang få sådan en pose til, hvis man finder noget gammelt tøj og tæpper på gaden og sådan. Så bare have sådan en pose, gå hen til en pose. Og en plastikflaske, 2 liters plads til vand i. Vi kan få 2 plastikdunk til vand og en pose. Og så tæp, bare sådan et hundetæp, sådan en møbeltæp. Sådan et billigt hundetæp, sådan en møbeltæp. Man køber Harald på Nyborg nærmest til 20-30 kroner. Bare man har det, det hjælper altså en til at overleve. Og så lidt gider de ikke engang at bruge på hjemløs. De gider ikke engang give hjemløs sådan noget for 100 kroner. Det er heller ikke i København. Der er ikke sådan et sted i København, der udleverer sådan overlevelsesæt til hjemmefolk, der lige er blevet hjemløs. Ungen, der ikke har noget sted at bo. Så. Nej, de har ikke sådan smelt overlevet. De får sådan en lille task lige med et håndklæde og et tæp og vandflaske og madkasse og sådan en madpakke. Så jeg har brugt 20-30 timer på at lave de der flightplans. Flightplane, det er de her. Så det tager helt vildt lang tid.
Så det var den ene, har gjort i dag, den anden i går, så var 3 dage før den virker, så. Så jeg kan ikke se nu. Og den her, der er altså ikke noget tosseply, den her. Den er level 10. Level 10 og 5 grønne. Jeg tror, der er måske, den er 128 sæder. Der er ikke rigtig nogen, der bruger, men det er billigt, man køber dem mega billigt. Køb dem for 1,8 millioner med 195, under 200.000 ubetalinger, kan man købe dem. Så bare ikke noget, de er garanteret, og de er dyre i drift. Jeg ved ikke, om det er sådan en med 4 motor på. Hvis det er sådan en med 4 motor, 4 jetmotor. Så den der, den har jeg sat ind på Dubai, den her, den booker jeg jo fint nok op. Nu flyver først om et par dage der. Så der nede på minus 6.000 i underskud på flyvning der. Så den tester jeg lige på ruten Delhi-Dubai. Den her. Jeg er ikke færdig nu. Mangler der kun en halv. Der er plads til flere afgange. Så jeg gider ikke nu, for det tager så lang tid at lave de her. Så der er plads til nogle flere, men jeg vil lige se, om at overhovedet nogen gider bruge den her. Det er ikke alle fly, passageren kan lide. De kan godt lide de der Boeing 717, kan de godt lide mellem Delhi, Dubai, den her op. Så den kan de godt lide. Den er også, og den er så Delhi Diamantpur. Den er helt fyldt. Giver 10.000 i overskud. Så vil jeg lige se ruten. Nej, det kan man ikke gøre her. Så skal man ind på flyplan. Det er lidt Diamantpur, jeg ved ikke om det er her. Jo, der er det. Så lad den lige starte op. Lad den starte op der, så kan vi lave nogle flere afgange senere. Det er Delhi Ranchi, den har jeg i forvejen, men der var 97% booking på. Så den er også svær at booke op her. Delhi Ranchi. Nej, lad os nu gå tilbage til forsiden, så den der. Hvad der er lige lavet, den der Airbus. Så den kører mellem Dubai. Og Hyderabad, men den er ikke mere booket nu. Så de her Boeing 717. Tjener, der har været nogle problemer der. Men jeg gider ikke bruge, jeg har Delhi Patna. Så er ikke så godt ud. Så det må vi lige kigge på. Jeg har slettet nogle af dem, tror jeg. Så må jeg lige kigge på dem. Jeg har slettet nogle af de der Patna Flight Delhi Chennai. Jeg har også slettet nogle af dem. Dubai Delhi med de her. Kan de godt lide. Der er helt fyldt op. Så man kan så ikke putte alle mine fly på Delhi Dubai. Man kan ikke putte alle fly samme rute. Det var lidt dumt. Så problemer med ruten. Jamen så har jeg ikke noget flyselskab. Den er ved at booke der. Delhi Dubai her.
Så den skal nok komme op. Det er sådan en helt fyldt flyplan. Så den er først mere bugt nu. Så jeg har kun 1,9 millioner, og ikke særlig mange penge. Fordi jeg har gæld eller næsten 1000 millioner. Så. Det er fordi, jeg har 265 betalinger om ugen. 265 lån. Faktisk en mere, fordi jeg lige købte et fly mere. 266. Så kan jeg godt lige skrive på. Fordi jeg har lige købt et fly mere. 266 lån. Det er derfor, at mine penge går ikke rigtig op. Og den tid, det går så hurtigt godt, altså stille. Den er sådan lige på vippen, om den sådan... Den er gået sådan en lille smule op, jo. Fordi jeg har brugt til at fyre ansat nu. Men det er som om, i løbet af de første par dage her, altså tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, tjener ikke rigtig sådan, står den bare sådan, går meget, meget, meget langsomt op. Og så går den op lørdag, søndag, mandag. Så går den først op i weekenden. Så sker der først noget, der er også der, hvor mange af de der nye ruter begynder at køre. Så det betyder så også, altså de giver underskud, så jeg kun op på 1,3 millioner. 1,3 millioner i overskud. Og sådan store, de der store flyselskaber, de har flere hundrede, de har flere hundrede millioner i omsætning. Så jeg har nær tæt på, super tæt på at gå konkurs. Og det er fordi, jeg har den gæld, jeg har den der gæld næsten 1000 millioner. Jeg har jo alle de der mange, mange lån. Det er nok derfor, jeg kommer til at gå konkurs. Nej, min plan var at købe alle de her fly. Det er det stadigvæk. Min plan var at købe de fly, jeg bruger. Så jeg har 0 udgifter til leasing og 0 udgifter til banklån. Men så mistede jeg grund af ham der, IndiSkyder. Han gik helt bananas, han gik helt psykotisk. Og lejede hundredvis af fly. Det gør han stadigvæk. Det er også ham, der kommer til at tage livet af mit flyselskab engang. Jeg har det her lille åndsmælån på 3 millioner til 350 totalt overlån. 11% om ugen. Jeg skal væk det der, jeg skal spare 3 millioner op, så jeg kan få det der lån væk, fordi så er det 350.000 mindre renter. Det er nede under, det er det der fly, jeg har købt. Den lyd, det er et helt andet, det her spil. Det er et andet spil her. Så spiller jeg også, så sparer jeg ikke lavet dansk video lang tid. Så jeg vil gerne beholde den her, men altså jeg har holdt, jeg har ikke konkurs endnu. Jeg nærmer mig de 8 millioner passagerer, så det er da meget godt klaret det. Jeg har overlevet. Så jeg har stadig et problem, jeg har jo 700 piloter, jeg skal fyre. Det koster mig rigtig mange millioner, så jeg har ikke pengene, så jeg har 1,9 millioner. Så jeg kan ikke fyre de der, jeg har 700 piloter. Så. Alle de der mange piloter, der skal fyres. Der er 600-700 piloter, så det koster mig ikke 10 millioner, eller over 10 millioner. Og så er også 500 hernede, der skal fyres. Jeg har kørt på totalt sulteløn, minimumsløn. I 10 uger. Nu er de ved at være sure. Nu får de totalt negativ. Så jeg satte lønnen en lille smule op. Ikke så meget, men de må lige lave med at få en lille sulteløn næste gang også. Og så sætter jeg lønnen en lille smule op. Prøv at holde det på dernede omkring de der 2 millioner om ugen. Så jeg skal fyre nogle flere. Det er klart, når jeg fyrer nogle flere, men så falder selvom jeg sætter lønnen lidt op hernede. Jamen så falder det stadig ikke, når jeg får fyret dem. Så nu havde jeg 10 millioner, over 10 millioner til at fyre alle sammen, så jeg sagde, at jeg ned på under 1,5 millioner om ugen, så 1,5 millioner om ugen. Så mit kreditrating er steget
til 3xB fra CL, som er stået på CL i 10 uger eller sådan mange uger. Så jeg tror, jeg ender med at gå konkurs alligevel, fordi det er sådan lige på webben. Det er på godt set, jeg har så mange betalinger om en dag. Nogle dage jeg har 30-40 betalinger en dag om dagen. Jeg har 266 lån, og så har jeg 25 leasing. Jeg har små 300 betalinger om ugen. Så det er så, hvad jeg skal betale her torsdag. Og så efter med fredag skal jeg betale alt det her. Fredag skal jeg betale alt det der. Det er bare en dag. Alle de der nærmest 50 betalinger. Så det æder jo, selvom det ikke er så mange penge. Så æder det jo, æder mine penge jo. Og sådan er det hele vejen igennem, den æder mine penge der. Det er derfor står den sådan lige på kanten. Den står sådan lige på vippen, om du kan begynde at gå ned hele tiden, og så kan gå ned på 0, så kan jeg ikke betale de der, så tror jeg, flyene bliver leveret tilbage og sådan noget. Så begynder flyene bliver leveret tilbage, det er så nogle af dem, jeg bruger nu. Så mister jeg min fly og flight planes og sådan noget. Så du gider ikke mere det der nu. Nu er jeg klokken 4 nu. Jeg venter på den der åndsmænd sol, der vækker nu. Så tirsdag skal betale 2,2 millioner.